gerne snakke. Jeg skal snakke med både dig og Helene, ikke? Men jeg kan simpelthen ikke finde ud af at sætte det der gruppe. Slap nu af, Slap nu af. Du går ind på Skype hjemmesiden. Ja, det er jeg inde på. Ja, så går du ind under funktioner. Kontakterne er og sådan noget. Nej, hjemmesiden. Nå, ja, men... Ja, okay, men så prøv lige at vente. Din retarderede skovmongol, mand. Kom nu. Abe. Ja, jeg er derinde nu. Hvad så? Så går du ind under funktioner. det står i hjørnet. Ja. Nå, ja, jeg har fundet det nu. Ja, så kører du ned over, hvor der står, jeg tror det er videosamtaler og sådan noget, og så går du ned på gruppesamtaler. Ja, jeg er der nu. Ja, jeg er derinde. Nej, så står der, at jeg skal betale for det. Jamen, det er fordi, du ikke kan finde ud af det. Nej, der står noget, prøv gratis i 7 dage, eller sådan noget. Ja, det er det, du skal tage. Er du fuldstændig mongol, eller hvad sker der? Ja. Altså, jeg troede, jeg havde den nyeste version af Skype. Nu skal jeg til at downloade det også. Du. Nå, hold lige vent. Jeg gør det lige. Shh, don't say anything, guys. I'm just filming her. Hun ser det ikke. Ja, så skal jeg lige lægge den ind i applikationer nu, eller det der... Det hedder ikke applikation. Så? Det hedder applikationerne. Ja, det var det, jeg sagde. Så skal vi gå ind på applikationerne. Vi skal have nogle flere applikationer. Jeg har bare oversat det. Vi plejer også svensker. Applikationer. Ja, helt klart.